Hej og velkommen til Hyggeonkel, hvor jeg nu vil pakke en udgave af Mahjong op. Det her det er den udgave, jeg har valgt at forhandle. En deluxe udgave, kan man kalde den. Jeg synes i hvert fald, at kvaliteten den er yderst fornuftig her. Og hvis ellers jeg kan få åbnet papæsken her, så skal jeg vise dig hvorfor. Du kan se her, selve brikkerne de er kapslet ind i den her enorm lækre trææske. Med filt under bunden og det hele. Så det ridser ikke bordet eller noget som helst. Inklusiv indhold, så vejer æsken, den vejer over 2,5 kilo i hvert fald. Og reglerne, de er desværre ikke på dansk, så det må du ud og finde ud på nettet. Det skulle da også kunne lade sig gøre. Og så er der så de her brikker, som er lavet i hård plads, som du kan høre. Grønne på bagsiden. Jeps. Ja, og dem er der sådan set nok af, det er jo faktisk det, et spil med Mahjong indeholder, kan man sige. Det er jo alle de her brikker. Men det gør jo ikke noget, at det er sådan lidt lækker pakket ind. Det er lidt sjovere at spille med noget, synes jeg. Der er sådan oser lidt af kvalitet. Og det gør det her bestemt. Så køb det her hos Hyggeonkel.